Sejlsport anses af mange for at være en sport for millionærer. Så om vi skal se dette program, er det kun en del af billedet. Men lad os først vise, hvor let det er at spendere store penge på denne fritidsinteresse. Denne 37 fod sejlbåd med alt i elektronik og bekvemmeligheder er sat til salg for 1,2 millioner kroner. Når det kommer til udstyr, er det heller ikke billigt at købe for eksempel tovværk. Dette kompas, nu til halv pris, koster 700 kroner. En lanterne til mastetoppen koster 499 kroner. Og dette sæt af to lanterner koster 753 kroner. Bøjlen i rustfrit stål koster 400 kroner. Og vandskruer, som holder mastens rigning på plads, er heller ikke billige. Der findes imidlertid andre måder at købe ind på og at organisere sig på. Vi taler i dag med tre sejlere i Rungsted Havn, som fortæller om deres sport og hvordan de klarer sig fint inden for et budget, der ligner, hvad det er almindeligt at bruge på ferie og fritid. Ja, Vilhelm, vi er her ombord på Athene 2, som båden hedder, og taler lidt om sejlsport. Og du vil fortælle os lidt om, hvordan du i sin tid kom i gang med sejlsport. Ja, der var jeg ikke ret gammel. Der var jeg ved 10 år, hvor jeg kom ind i sejlklubben, der lå lige ved siden af, hvor jeg boede, Hellerup Sejlklub, og de havde en juniorafdeling, hvor man blev tilbudt en sejleruddannelse, man kunne tage det, der dengang hed en førerprøve, som i dag hedder duelighedsbevis. Og det var sådan et af de steder, hvor de fleste af de unge dengang i Hellerup, de gik ind og fik sig en uddannelse inden for at sejle. Og det var en meget stor juniorafdeling, der gennem tiderne har haft mange kendte sejlere igennem, blandt andet Poul Elstrøm, bare for at nævne en af dem. Og der var sådan en meget engageret leder, der sørgede for, at vi fik et meget nært tilhørsforhold, både til klubben og til vores sport. Og det har sådan set præget mig resten af mit liv, at jeg fik det tilhørsforhold. Og det er så vel grunden til, at jeg sidder her i dag. Ja, og du har sejlet det meste af dit liv. Haft både og så videre, ikke? Ja. Kan du fortælle lidt om, hvilken både du har sejlet i? Ja, det er så mange forskellige. Til at begynde med var det jo klubbens båd, som var en såkaldt KDY juniorbåd. Og derefter så fik jeg en kravjolle, sådan en lidt primitiv bådtype, men udmærket. Derefter kom der en piratjolle, en tysk jolletype, for der sejlede sig to personer, og som også var meget spændende at sejle i. Og så har jeg sejlet da jeg gik ud af juniordelen, så købte jeg selv en KDY juniorbåd, som jeg sejlede i mange år og havde meget glæde af. Og så kom der en 606, som måske er sådan en mere kapseladspræget båd. Og derefter så kom jeg faktisk over i den bådtype, vi sidder i dag, som jeg har haft jeg har været medejer af de sidste 20-25 år. Ja vel, hvor længe har du været med af Athene 2, som denne her båd hedder? Jamen det er faktisk de 20-25 år. Det har altid været. Vi havde først Athene 1, og nu sidder vi i Athene 2. Ja vel, ja. Og du har også påtaget dig at forklare lidt om økonomien i sejlsport. Nu er det jo sådan, at I er tre om at eje denne her båd. Og det gør det jo meget mere overkommeligt som hobby, om man så må sige. Men kan du fortælle os lidt om, hvordan økonomien er i sådan en båd her? Ja, det kan jeg da. Der er jo dels er der sådan de årlige driftsudgifter. Dels er der de større anskaffelser, man skal gøre sig som motor og sejl. Og så er der, hvad man kan anskaffe sådan en båd for, og hvad man har i udgifter til. Så hvad koster det for eksempel at komme i gang? Hvad koster det at købe sådan en båd brugt? Gennem Vega-klubben har jeg undersøgt, hvad sådan en god, funktionsdygtig Vega, som den her er, koster. Og den ligger sådan mellem 60.000 og 70.000 kroner. Og det er så tre om at dele?
Det er vi så tre om at dele driftsudgifter og øvrige vedligeholdelse. Og hvor meget betaler I samme år i drift? Ja, driftsudgifterne de beløber sig til ca. 15.000 om året, og det deler sig op på, der er havnepladsen, og så er der vinteropbevaring, og så har vi også sådan et stativ, vi står i, som vi lejer af havnen, da de kræver et særligt stativ for at kunne håndtere det med en traktor. Og det, ja, det bliver trukket op lige herover, og så kører vi den simpelthen over på en stor plads. Ja, og stiller den her ved siden af havnen. Ja. Og det beløber sig til 6.000 kroner, og så er der ophaling og søsætning, og det beløber sig til lidt over 2.000 kroner, og så har vi forsikringen, det er en 2.600 kroner, og så resten op til de 15.000, en 4.200-300, det er sådan almindelig vedligeholdelse i gang med nyt batteri, maling og så videre. Ja, nu er det jo ikke så meget benzin, I bruger, det er jo en sejlbåd. Ja. Så det er forholdsvis billigt at sejle. Vi har meget få udgifter til dieselolie, som vores motor bruger. Ja, det bruger I så til at komme ind og ud af havnen. Ja. Så er vi en gang imellem, må man jo gøre sådan større anskaffelser. Der er cirka hver 15 år, hvis man ikke er kapsejler, så almindelig tursejler, så skal man have et nyt stel sejl, og det består af et storsejl, og så foran der sidder en genua, en såkaldt rullegenua, og det koster en 22.000 at få det lavet hos en sejlmager. For begge sejl? Eller? For begge sejl, ja. Det er frisk dagens pris. Og så cirka hver 20. år, så skal man have fornyet motoren, og den koster monteret og installeret med ny foldepropeller. Det hele, den koster en 56.000 for en 14 hestekraft motor. Og det, hvad der ligger i nu? Vores, det er kun 9 hestekraft, men den kan man ikke rigtig få mere. Så på vejen i de 20 år, så skal man måske foretage en motorrenovering, og den koster en cirka 15.000. Så er det også muligt, at motoren kan strække sig til en levetid lidt ud over de 20 år. Javel, så den kan holde mange år. Ja. Det er sådan set økonomien i at have en båd som den her. Ja. Hvordan anvender du så båden som medejer her? Ja, altså vi sejler mest en dagture. Nu har vi vind lige på den anden side, så der er vi over et utal af gange i løbet af et år. Så sejler vi øvrigt sådan en dagture på Øresund, og så har vi 1-2 gange om året en lidt længere udflugt. I år havde vi til en stor international kapsalads i Hundested, hvor vi var vegaer fra 7 lande. Der mødtes deroppe til en flot, velorganiseret kapsalads, det tog os, ja, det var med tilsejling og frasejling, det var cirka en uge, vi brugte til det. Og så boede I ombord her? Vi bor så i båden, ja. Og der er plads til hvor mange? Ja, vi kan sove 4, hvis det skal være. Normalt er vi til bemandbåden 3 mand, og det er vi også til kapsalads. Javel. Og så er der nogle andre år, så de andre lande, Sverige, Tyskland og Holland og også England, de arrangerer også de her internationale kapsalæser, og så tager vi tit til et af de lande for at være med i det internationale kammeratskab og samvær, vi har ved de lejligheder. Ja, I var i Holland et år? Ja, nej, vi har været i Tyskland. I Tyskland? Og vi har været i Sverige. Aha. Det er nok de to lande. Vi havde tænkt på at tage til Holland, men det blev så ikke til noget, desværre. Nej. Men så sejler jeg altså til stævnerne, og så sejler jeg hjem igen. Ja, og så har vi også, i perioder har vi også sejlet sommertur i den, som er jo meget dejlig at komme rundt i dansk farvand. Der er jo nogle oplevelser der, som man overhovedet ikke kommer i nærheden af, selvom man har bil og vandresko, og hvad ved jeg, du kommer nogle steder, som er fuldkommen unikke, hvor du kun oplever, hvis det er, du har en båd.
Vilhelm, der er jo visse ting, man skal være rigtig god til, blandt andet at håndtere tovværk. Kan du ikke vise seerne et eller andet knop, der er nyttigt ombord? Jo, der er pælestik, som det ligger i navnet, til at sætte omkring en pæl, når man fortøjer. Og det kører på den her måde, sådan rundt, derned, og sådan. Sådan. Så har du lykken, og den er lige til at lægge om pælen. Ja, vi har Henning her, og du har også sejlet i siden du var barn. Kan du fortælle lidt om din baggrund? Ja, den første båd, jeg sejlede i, det var en lille sejljolle, og det var nede i Esrum Sø, og der har jeg vel været en 15-16 år. Og så derefter, der blev jeg landkrabbe, og det var jeg i mange, mange år. Og for 20 år siden lærte jeg min nuværende kone at kende, og hun havde sejlerfaring og venner, der sejlede, og så begyndte jeg at sejle igen. Så det er ligesom en sejlerhistorie. Jamen, det var også sådan, du mødte dine nuværende sejlerkammerater der? Ja, det var sådan, jeg mødte også mine medejere af båden og mange andre sejlerkammerater, jeg har fået her. Nu med hensyn til medejerskabet, hvordan arrangerer I sådan noget? Hvordan bliver I enige om ting? Der er i sin tid lavet en grundlaget for en kontrakt af Bandalovski, som var advokat og sejler. Nå, den kendte guldmedaljevinder. Yes. Ja. Og han har lavet sådan en standard kontrakt, og det er den, vi har lænet os op af. Sådan at vi har det juridiske på plads. Ja. Nu ved jeg også, at du er kasserer i Vega-klubben, altså den klasse, den type båd, som vi sidder i her, ikke? Kan du fortælle lidt om Vega'en og klassen? Ja, Vega'en er en båd, en turbåd, som er produceret i Sverige, og som er blevet produceret siden slutningen af 60'erne og indtil midten af 80'erne. Og der er totalt produceret en 5-3600, og deraf er de måske 500 i Danmark, det ved vi ikke helt præcist. Men der er en klub, som er Vega ejere, der har sluttet sig sammen, og den hedder Dansk Vega Klub. Og det er os, der i år har arrangeret den internationale kapsejlads og regatta, som vi har afholdt. Så I mødes en gang imellem? Ja, det gør vi. Og vi holder... Så I mødes i, var det i Hundested i år? I Hundested i år. Og så mødes I ikke hver år, men... Hver andet år. Hver andet år. Og i år var der 38 både fra hele Skandinavien og Tyskland, Frankrig, England. Tre kapsejladser og lavede to større fester, hvoraf der for eksempel i regattamiddagen, der var 120 spisende medlemmer, så det var meget internationalt. Vi har mellem 150 og 160. Der er nogen, der sælger båden og nogen, der køber, og vi ville naturligvis gerne have mange flere med, men det er vanskeligt at komme og finde dem. Ja, men det er i princippet bådejere, som er medlem. Det er bådejere, der er medlem. Ja. Og hver båd har et nummer, et produktionsnummer, og det er samtidig medlemsnummer. Det er derfor, vi ved nogenlunde, hvor mange der er. Javel. Nu også, jeg ved, du har som praktisk håndlag og har lavet eller stået for ting og sager. Blandt andet var der noget med en lem, der gik i stykker, sådan en lem til en kistebænk. Ja, det var jo meget sjovt, fordi det var efterhånden blevet så gammelt og affældigt, så vi måtte skifte den. Og jeg talte med et bådværft, og de skulle have 10.000 kroner for at lave en ny lem. Det havde vi ikke råd til, og så lavede jeg den selv af Tigtræs terrassebrædder, og det kostede under 300 kroner plus en 7-8 timers arbejde. Og det er den, vi ser nede bag i, ja. Jamen. Okay. Kan du fortælle seerne en eller anden oplevelse, du har haft som sejler? Ja, altså, der er jo mange dejlige oplevelser, og det er jo det, man hører mest om. Jeg havde en for 2 år siden, som ikke var så spændende, hvor vi sejlede op nordpå, bare til Nivå, som ligger en halvanden times sejlads oppe. Og der var god, fin vind, som skulle løje af om aftenen. Og det gjorde den ikke. Den blev meget værre, og der blev noget med en 13-14 meter. Og det er meget for sådan en lille båd som denne her. Meter i sekundet? Ja, det er meter i sekundet. Ja. Da vi så skulle sejle hjem, så havde vi modvind, og motoren den satte ud.
Og så måtte vi ligge i nødhavn i Nivå i 5 dage, før vejret var til, vi kunne sejle den hjem igen med sejl. Så det var ikke så spændende. Men heldigvis var det i Danmark, så vi kunne tage en taxa hjem. Havde vi nu ligget på V'en, så havde det været vanskeligere. Jamen, så I kunne trods alt klare det med en taxa hjem? Det kunne vi, ja. Right. Her til sidst, kan du vise vores seere, hvordan man laver en ordentlig sømandsknude? Ja, jeg vil vise en, der hedder dobbelt halvstik, opfundet for 5.000 år siden. Formålet med alles knob er, at de låser knuden, så det ikke glider ud. Så nemt er det. Jeg altid gerne ville tage alt som barn og gik i skole i Hellerup Havn og ville gerne have været junior, men det måtte jeg ikke for mine forældre. Jeg tror, det var økonomiske grunde. Og så gik der mange, mange år. Så traf jeg Ib og Eske og begyndte at sejle med Vigaen. Det er den anden sejlbåd, vi var ombord i. Ja. Ja. Om det var 78 eller 79, det kan jeg ikke huske. Det var første gang, Vigaen skulle Sjælland rundt. Der meldte jeg mig som forgast og kok. Aha. Og ude for Ålsgård, hvor jeg stod nede i båden fredag og lavede middagsmad, der stak jeg hovedet op i cockpittet. Og der var ligesom beslået oven i hovedet af en stor hammer. Jeg simpelthen faldt for det med et brag. Ja vel. Altså jeg blev dybt fascineret af det, ikke? Men det er den her berømte kapsalads, hvor man sejler rundt om Sjælland i løbet af en weekend eller så. Ja, fra fredag til, når du er i havn igen, søndag eller mandag, ikke? Ja. Afhængig af, hvor rutineret du er, hvor meget vind der er og andre forhold, der gør sig gældende. Og så begyndte jeg at se mere og mere til Eskeren. Jeg havde en Leisure 17 fod sejlbåd, hvor jeg sejlede noget med. Og så havde jeg engang sådan i forvirring eller i vildtagelse kom til at sige til ham, hvis jeg nogensinde ville sælge sin båd, så ville jeg godt købe den. Og den 23. august 86, der var jeg med mine forældre en uge på Korfu, inviteret mine forældre, og der kom hjem den 23. kom hjem om formiddagen. Om eftermiddagen var der en af mine venner, der ringede til mig og sagde, at hvis jeg ville have den hundevalp, så skulle det være nu. Og jeg var dog nok kommet hjem, for Eske ringede til mig og sagde, at hvis jeg havde en sejlbåd, så skulle det være nu og her i dag. Så da jeg gik seng om aftenen, jeg havde fløjet fra Korfu, jeg havde fået hund og sejlbåd. Javel. Så fik du altså først en 17-fods? Jeg fik en 17-fods i 86. Javel. Og den holdt til efteråret 03, nej efteråret 02, hvor jeg solgte den. I erkendelse af også, at jeg begyndte at blive ældre, og jeg ville godt have noget mere plads. Det var hyggesalads, kapsalads, det gider jeg ikke. Nej. Det er komfort, det er hygge, det er tursalads. Den her båd, den hedder jo, hvad den hedder? No Hurry. No Hurry, ja. Og der er en særlig historie om, hvordan du fik fat i den her båd. Ja, jeg kørte sammen med Ib op til Torekov. Jeg ville have en båd i Sverige, fordi... Ja, det er en by nord for Kullen, ja. En havn. Den ligger oppe ved Hallands Vætterø. En havn. Og så strøg vi alle havnene ned til Lindham. Og som ligger helt nede syd for... Det ligger nede ved Malmø. Ja. Og så fandt vi denne her over i Rå. Og hvor ligger Rå? Det ligger lige syd for Helsingborg. Forstad til Helsingborg. Og der var to ting, jeg faldt for. Dels var det navnet, og dels var det et højt fribord. Det vil sige, at højt fribord gør også, at du har rimelig god ståhøjde nede i Gøben. Nå, du vil godt have god ståhøjde. Ja, de er langt gespændt. Og så nu, læsjeren jeg havde, der havde jeg stå højt på knæene. Hvad siger du? Jeg havde stå højt, hvis jeg var på knæ. Javel. Og jeg ville have noget mere plads. Nå, den du havde før? Ja. Ja. Og så fandt jeg den der, jeg fandt en pris, som både sælger og jeg kunne acceptere. Så hvorfor kiggede du efter den i Sverige? Jo, altså jeg havde 20% af at hente i kurs. Nå, fordi den svenske krone var billigere. Ja, den lå nede i 80. Jamen. Krone mod, eller tal mod tal, der var prisen det stort set det samme. Men så skal du altså lige trække 20% fra. Og så betalte du bare den pris, han forlangte? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg fik den ned på, således jeg betalte 81.000 eller 82.000 kroner. Han ville have 125.000 svenske for den. Hold da op. Det, var... det er 12, det er 24, det vil sige. Og så fik jeg yderligere slået af prisen ved at stå med pengene, cool cash i hånden. Ja, den hoppede han på, og han skulle bruge pengene, han havde købt sig et større skib. Og så var jeg, aftalen var, at den skulle være færdigrigget, så var jeg over at hente den en gang i maj i 03, sammen med Torben. Og så sejlede vi den hjem, og mit store problem var,
Ja, det hul, jeg har her, det er 62, og båden var 265, om jeg kunne komme ind i hullet. Det kan nå, mellem pælene her. Ja, det kan jeg lige akkurat, fordi den ene af pælene hælder ud af. Og da fribordet er rimelig højt, så passer det med bredden. Så kan du lige komme ind. Jeg kan lige komme ind. Har jeg en fender på, så sidder jeg som skæv prop i en flaske. Ja vel. Så du har haft forskellige spændende oplevelser som sejler. Kan du fortælle lidt om, hvordan det foregår? Ja, spændende oplevelser. De er spændende for det øjeblik, du forlader havnen. Så hvad er det, der tiltrækker dig ved sejlsporten? Det er tidløsheden. No hurry, jeg er ikke travlt. The no hurry thing. Hyggelige timer, afslappende timer, primitive forhold. Jeg godt lide at lave mad, og jeg altid godt kunne lide at lave mad under primitive forhold, som en udfordring til at få noget godt og noget hyggeligt at spise om aftenen. Og så det enkle, det primitive og dog stadig madluksuriøse ved at være ombord sådan en båd som det her. Det fascinerer mig dybt. Tak skal du have. Ja. Til allersidst, skipper Detlef, kan du vise vores seere et godt knop, de kan bruge derhjemme, eller måske her ombord, hvis de kommer med som gaster? Ja, det er et robberens knop, og det kan bruges i forskellige tovtykkelser. Og det er bumstærkt. Så du binder to ender sammen? Jeg binder to ender sammen. Og hvordan åbner du det så? Simpelthen trækker det op omvendt af knuden. Ja. Så er det alternativ. Det er det, der hedder en kællingeknude. Og det skal ikke forstå som nogen miskreditering af, men det er sådan her. Nej, men, ja. Det var galt. Det er ikke for ofte binder. Sådan her. Nej, det er så går de hver sin vej. Nå ja, så og det er ikke mere så stærkt. Nej, så bliver det, så bliver det bare op simpelthen. Ja. Hop af. Ja. Ifølge Dansk Sejlunion findes der i dag 57.000 lystbåde i danske havne. Heraf er ca. 33.000 sejlbåde, og de resterende 24.000 er motorbåde. Som det fremgår af programmet, kan en båd som Athene 2 bruges til både weekend- og sommerture. Der er soveplads til fire ombord, og de havnepenge, man betaler for overnatning i fremmed havn, er kun en brøkdel af hotelpriser. Thank you.
Thank you.